Vi starter med at gå på vis, så trykker vi på regnearket, så går vi hen i punkt A og skriver x. I punkt B skriver vi f parentes x. Og for at få regnegitteret frem, går vi herhen og trykker ned og trykker på gitteret. Godt. Så går vi tilbage, og vi vil godt regne ud, hvor meget en børnebusbillet og hvor meget en voksenbusbillet koster en vej at køre om ugen. Så vi starter med at skrive 1, 2, det er så dagene, og i stedet for at lave dobbeltarbejde, kan vi bare trykke på 2 af felterne og krykke ned. Og det samme gør vi her. Så skriver vi 12, og det dobbelte af 12 er 24. Og så markerer vi dem igen og kører dem ned. Og nu gør vi det samme med voksenbusbilletten. Nu vil vi sætte det ind i vores koordinatsystem. Så vi markerer det hele og trykker højre klik og trykker create og liste af punkter. Og så den kommer ind, så bliver vi nødt til at zoome lidt ud for at kunne se det hele. Det vil vi lige gøre. Godt. Så lægger den der, og så vil vi gøre det samme med voksenbusbilletten. Markerer det og sætter den ind. Trykker vi højre klik og går ind og trykker liste af punkter. Godt. Og så vil vi finde skæringspunktet, så vi trykker på vis linje punkt. Linje, og så trykker vi imellem 2 punkter, og så sætter vi dem ind. Hvad lige? Okay, det var lige en lille fejl, så der kan man trykke tilbage, hvis der går en fejl. Så trykker vi der, og så trykker vi også det på den anden. Og så først, der finder vi lige skæringspunktet, og det ligger på 0,0. Det er der, hvor de er det samme. Ja. Og så trykker vi derhen og der. Og der kan vi så se formen af det. Og det er y lig med 24x, og b er y lig med 12x. Godt.